Og så Dennis, så er vi i gang igen. Så er vi virkelig i gang igen. Hvor mange år siden er det ved at være det? 4-5 år siden er det, ikke? Det er omkring. For 4 måske. Hvad har du lavet i mellemtiden? Spist. Spist grillmad, selvfølgelig. Nu skal vi i gang med at lave noget godt. Nogle gode serier igen. Du er klar? Jeg er helt klar. Hvad tænker du om, fordi nu er det lige pludselig eksploderet? Altså, hvad... Jeg er jo glad for alle mine små følgere, der gider se mig stadigvæk. Den gamle gris her, det er dejligt. På den sidste tid her, det er jo blevet stoppet hver dag for selfies, des lignende, foto, en autograf eller to, eller deromkring også. Specielt at stå i det at være centrum igen, efter så mange år. Er du sulten? Om jeg er sulten? Jeg er hundesulten. Hvor mange steder skal vi i dag? 3 steder. Vi skal være her som første. Jeg kan ikke engang huske, hvad stedet hedder. Så står og venter på Thomas Sekalen og Sebastian. Sebastian han er fotograf, og jeg er tilrettelægger. Det gør de. Er du kæft, mand? I har. Halløj. Goddag. Goddag. Long time no see. Er det kun 3 år siden? Ja, det tror jeg. Det var i 15, var det ikke det? Slutningen af 15, så godt 3 år. Hvad fanden står du og filmer for? Du skal fandme ikke stå og filme nede fra. Her har vi remouladen, noget af det vigtigste, når vi laver grillbrød. Ja, ja. Det er jo karaktersystemet. Det stammer fra, at jeg for mange år siden lavede sådan en... gik på højskole i Esbjerg, hold jeres fede kæfter. Gik i højskole, og sammen med min veninde Trine, der lavede vi sådan en... vi lavede faktisk sådan en tur til grillbar, hvor vi anmeldte grillbar i Esbjerg, og... men der gav vi så fedtplatter, og det er så blevet til remouladeklatter nu. Alle er forventningsfulde lige nu. Det er første sted på ruten. Dennis skal nærmest ikke vente. Det kommer i gang. Kameraet, det er vores fotograf. Sebastian. Han er sur altid. Generelt. Jeg skulle skide. Skal du skide? Ja. Skal du vinde først? Nej, bare gå ud. Jeg kan lige lukke. Dennis han skal ud og skifte til sit... Ja, Superman har sin udklædning. Dennis han har hans grønne overalls, som jo altså er altafgørende vigtigt. Og vi følger ikke noget manus i dag, har vi besluttet. Ja, som vi jo ellers plejer. Nej. Vi er jo ikke meget for manus. Nej, det manus, det tager vi, og så sætter vi ild til det. Ja. Så er han klar. Fuck, det bliver koldt. Godt. Jeg kan lige stille lidt længere end herovre. Lidt længere frem. Det er... det er rubeder, det er alt. Alt det gode. Ja. Og rødkål, salat. Salat? Ja. Skru lige en lille smule ned på det. Det skal jeg nok. Hvad skal der ske nu? Så er det tid til lancering. Hvad er det, vi gør det i? Klassikeren. Remoulade. Remoulade klatter. Ved du allerede nu, hvor mange der skal... Den ligger vel på... Den er højt over vatten, ikke det? Er vi oppe at ringe? Ja. Tredje sted? Er du ved at være mæt, Dennis? Tredje sted? Ja, det nærmer sig stille og roligt, men en voksen mand kan altid spise. Hvad, må man gerne få et selfie? Så kom der. Ej, det bliver dårligt. Er der noget, I vil spørge Dennis om? Så er det nu. Det er one to the right, tak. Hvor mange sendeplader eller lader, der fik den her? Følg med i næste afsnit. Okay. I må vente. Vi skal huske at takke Jack Stein.
Jackstyle, han kan få sådan i bordet. Må jeg citere dig for det? Skylder ham ikke en skid. Nå, det var sidste skud i dag. Er du færdig? En hops. Vi skal lige have en lille hotdog. Ja, måske lige en lille. Det var tredje sted, mandagsstedet. Vi er færdige. Første afsnit i Tour de Gilbar, sæson 2. Så glæder jeg til at se med, det kommer meget, meget hurtigt ud.